Vi skal se på, hvordan man lægger rumklang på sit mix i Reaper, og det kan man gøre på på forskellige måder. Først så vil jeg vise, at man bare kan lægge rumklang på det enkelte spor, så får det kun effekt på lige præcis det instrument, som man vil have den rumklang på. Og det finder man også ude i den virkelige verden, at kan man sige, at forskellige instrumenter optræder i forskellige spaces, eller i forskellige spatiale omgivelser, som man også kalder det. Og det gør man simpelthen ved at gå ind i effektsektionen for sit instrument. Nu har jeg lagt en ekstra tamburin på det her famøse rumble-nummer her. Så vi kan jo prøve at køre den solo ved at trykke på S. Og så kan vi klikke på effekt. Og Reaper har nogle indbyggede reverb-effekter. De er ikke nødvendigvis særlig fantastiske, men de kan fungere som eksempel her. Vi kan finde nogle andre bedre tredjeparts plugins, hvis I er interesseret. Men den her, der hedder Reverbate, den er rimelig enkel at arbejde med, så den vil vi bruge som eksempel her. Der er den her sektion her, hvor man styrer, hvor meget wet der skal på. Altså der er det tørre signal dry, som bare er tamburinlyden. Så hvis jeg skruer helt ned for wet, så burde vi kun høre tamburinen. Og det gør vi. Så hvis jeg skruer op for wet, så vil vi høre, at der kommer mere og mere rumklang på, så vi kører fra tør. Og det kan man da gøre pænt ekstremt. Der er nogle presets her, som man kan morse sig med og prøve af. Jeg ved ikke, hvor fantastiske de er, men det kan godt fungere til noget, ikke? Så kan man bruge det. Man kan også simpelthen starte fuldstændig fra scratch, og så kan man sætte rumstørrelsen. Prøv at se, om jeg kan lave et lille loop section her, så vi ikke behøver at starte om igen. Så hvis jeg nu vil have et meget lille og tæt rum, så skruer jeg ned for room size. Dampning. Det er svært at høre, at den overhovedet gør noget her. Men hvis jeg vil have et stort rum, så skruer jeg selvfølgelig op for længden af rummet her. Stereo-spredningen her, det er simpelthen, hvis man skruer ned på 0, så får man simpelthen en centreret monorumklang midt i det hele. Og hvis man skruer på minus 1, så jeg tror, at den laver en eller anden underlig fasevending af signalet, jeg ved ikke, men hvis man skruer op på 1, så får man den størst mulige stereospredning. Så er det her initial delay, det er, skal jeg sikkert illudere, at det, der kan tage, hvis det er et stort rum for eksempel, så kan det tage noget tid, før lyden når ud til rummet og bliver reflekteret der, så der er ligesom, at rumklangen kommer lidt forsinket. Det kan man høre nu, ikke? Kommer næsten ligesom sådan et delay-effekt i stedet for. Og det kan man også lege med. Og så er der low-pass og high-pass filter. Det kan være meget smart, fordi nogle gange er det ikke så fedt måske at have de helt høje frekvenser med i rumklangen. Så man kan måske lege med at sætte det lidt ned her, og så vil man faktisk heller ikke have rumklang på bassen. Så man vil nok skrue op til op over den dybe bassniveau, så måske 100 Hz.
så man vil indsnævre området for omklangen. Og det kan man også lave nogle effektfulde lyde med. Hvis man for eksempel vil have noget til at lyde rigtig gammeldags, så kan man sætte stereospredningen til 0. Eller der omkring, og så kan man indsnævre området her for rumklangen. Så kan man få sådan en Phil Spector eller The Beatles-agtig monorumklang ud af det. Så det er en måde at gøre det på. En anden måde at gøre det på er at oprette en global rumklang, der kan bruges af alle de spor, der er. Og det man gør, er, at man opretter et nyt spor, og det gør vi bare ved at dobbeltklikke her. Og så skal vi have lagt en rumklangseffekt ind. Det gør vi her. Og der tager vi bare den samme igen. Og vi tager den bare med et eller andet preset lige nu. I kan selv, som sagt, pille rundt med det. Det vi skal her, det er, at vi skal have slået det tørre signal fuldstændig ihjel, så den er væk. Og så sætter vi det våde signal til 0 dB, og altså 100% watt. Og så lukker vi den igen. Og det signal her, det bliver jo så sendt, det bliver ikke sendt nogen steder. Jo, det bliver sendt tilbage til, det bliver sendt sammen med alt det andet til masterfaderen. Men det vi skal, det er, at vi skal have sendt alle signalerne til den her rumklang her. Jeg tror lige, jeg giver den et navn. Så jeg dobbeltklikker her, og så kalder jeg den global rumklang. Der er en meget nem måde at connecte tingene på i Reaper, og det er, at man simpelthen tager fat i den her routing-knap, der står her. Og så klikker man, så kan man se, der kommer sådan ligesom et lille jackstick her. Så trækker man den hen til routing-knappen på rumklang. Og så har den oprettet rumklang til trommerne. Nu skruer jeg lige først ned for rumklangen, fordi jeg vil ikke lige starte med at have en masse rumklang på trommerne. Så lukker jeg der, og så gør jeg det samme for bassen. Ikke fordi der skal så meget rumklang på bassen, men nu gør vi det på dem alle sammen. Og så guitaren. Og den anden guitar. Og så endelig tamburin. Fordelen ved det er, at nu kan jeg få det til at lyde som om, at alle elementerne her optræder i det samme lokale eller i det samme rum. Og kan der være nogle fordele i. Så hvis jeg nu skal have stillet rumklangen for alle signalerne her, så klikker jeg på routing-knappen her. Og så kan jeg faktisk her kan jeg justere rumklangen for hver enkelt track, altså trommerne for eksempel, og bassen og gitaren, og man kan se det her. Så nu skal jeg lige have slået den der solo-knap fra, og så starter med at lytte lidt på trommerne. Og så røg den her routing lidt ud, men vi tænder den igen, og så spiller vi. Det kunne for eksempel være deromkring. Jeg synes stadigvæk, at der måske kommer lidt for meget bund med i rumklangen, så jeg tror, jeg laver et high pass for rumklangen, som ligger lidt højere. Jeg gider ikke at have alt for meget rum på nede i bunden, og jeg gider heller ikke alt for meget rum på i toppen, så jeg skruer lidt ned her også. Det var bedre. Så gør jeg det samme med bassen. Den skal ikke have ret meget rumklang, men måske bare lige for at bringe liv i det.
kan også mixe bassen fuldstændig tør. Jeg kan meget godt lide, i hvert fald sådan en live ting her, så kan jeg godt lide, at det lyder som om, at tingene er i det samme rum. Så kommer der den første guitar. Og den anden guitar, jeg tænker, den skal have cirka samme. Så er der den der tamburin der, som allerede har rumklang på. Det kan vi jo overveje, om vi vil slå fra. Tænker måske jeg vil. Så det ikke bliver for meget rumklang på én gang. Sådan der. Så tænker jeg i øvrigt nok den her panoreret der. Så lad os høre mig til. Uden rumklang. Det kan man fumle rundt med og eksperimentere med. Men sådan kan man gøre. Det var det.